og velkommen til mit fødselsdagshaul. Som jeg som nok godt ved, så har jeg haft fødselsdag, og jeg har fået en hel masse gaver fra forskellige steder og Mac. Så jeg vil vise jer mine gaver og sådan lidt andet. Først har jeg fået nogle gaver af mine veninder. Først så har jeg fået sådan et A her af en af mine venner, der hedder Jeppe. Og også ham der fik jeg sådan nogle lysestags tingester. Jeg ved ikke lige helt om. Så. Det er bare til pynt, og det er jeg rigtig glad for det står lige hen ved siden af mit skrivebord. Så ja. Jeg er rigtig glad for det, så tak til dig, Jeppe. Og så er Karoline. Hun har også givet mig en fødselsdagsgave, og hun gav mig faktisk rigtig mange ting. Hun gav mig den her BB Cream, som jeg bare er virkelig glad for. Den havde jeg ønsket mig, så tusind tak, Karoline. Ja, den er faktisk lige så stor som pasken. Og den er jeg også virkelig glad for. Og så gav hun mig også sådan en mascara, som har en lidt underlig børste. Så sådan her. Men den er også rigtig god, så en øjenskygge ting, som ser sådan her. Og så købte hun også en anden øjenskygge ting. Og sådan noget slangeskin, og den glimter bare helt vildt meget. Sådan der. Så det fik jeg af Karoline, og det er jeg som sagt rigtig glad for. Så kan vi gå videre til det, jeg fik af mine kusiner. Og jeg fik noget fra Mac, som jeg havde ønsket mig. Jeg fik en bronzing powder i farven golden. Den er jeg virkelig glad for den havde jeg jo ønsket mig. Og den ser sådan ud. Og den har jeg ikke prøvet endnu, men jeg håber, den er rigtig god. Så den har jeg faktisk haft på i dag, men jeg har lige taget den af. Så. Og den ser sådan ud. Og den hedder Peach Me. I farven Peach Me. Og den ser sådan ud. Og den er faktisk virkelig god. Det må jeg godt nok sige. Og så fik jeg også af dem. Det var 2 par kusiner, så I skal ikke tro, jeg er sådan en. Nogle bøjelige blyanter. Og det er som sagt lidt underlig en gave. Fordi at man kan ikke skrive med dem. Jeg tror mig, jeg har prøvet. Men de er jo bøjelige, og de der skal ikke nok. Og den her, den er gået i stykker. Ja. Men dem var jeg også glad for. Til sidst af dem, så fik jeg Eos. Og jeg havde kun ønsket mig 2, fordi at de fugter ikke så godt igen. Men de har nogle virkelig gode dufte. Og så den første den dufter af vandmelon, altså melon i det hele taget, mest honningmelon. Den dufter af, det er den, som man godt kender fra apotekerne. Den dufter af jordbær eller sådan noget tyggegummi, og den er også virkelig god. Og så fik jeg så af nogle af mine mors venner, nogle der hedder Mads og Rikke. Den fik jeg et gavekort til Kami Sushi på 100 kroner, som jeg er virkelig glad for. Jeg elsker sushi. Så yes. Og så fik jeg nogle æsker, jeg kunne dekorere med sådan noget. Det ved I, at jeg elsker. Af mine forældre og min lillebror, der fik jeg en Mega Wild Volume vandfast mascara fra Max Factor, som jeg også er virkelig glad for. Jeg har ikke åbnet den, for jeg vil lige gemme den, fordi ellers så bruger jeg den. Jeg kunne ikke bruge dem alle sammen på samme tid. Altså. Så, og den fik jeg også en miniature concealer, og som i den ene ende har sådan noget, altså en rund. Ja, det kan jeg nok ikke se. Sådan. Og i den anden ende har sådan en stift, som hvis det var her under øjnene. Så den er jeg også rigtig god for.
Og jeg fik også den her buksedragt, som jeg ikke synes er særlig pæn på mig. Jeg ligner sådan en gnom i den. Og den ser sådan ud, og så har den et hul på ryggen, som jeg skal have byttet til en anden. Og det skal jeg gøre på et eller andet tidspunkt. Så. Og så fik jeg også den her parfume fra DKNY, som jeg skal have byttet. Men den ser sådan her. Og ja. Og så fik jeg også en halskæde, eller det er jo kun guldkæden, jeg har fået af min farmor. Korset, det var noget, jeg havde fået af min far. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan jeg måske. Og det ser sådan ud. Og den er jeg også rigtig glad for, men det er så også julegave. Det går den her. Så var mig og min moster, fordi at min moster hun havde ikke givet mig nogen gave, fordi hun kunne ikke komme på min fødselsdag. Så vi tog en tur til Aalborg, hvor jeg skulle vælge mine egne gaver. Så var vi inde i Sparks. Og der fik jeg en børste fra Elf. Jeg bruger den. Og den er bare virkelig, virkelig blød. Så den er jeg bare virkelig glad for Elf. Så gaver. Så inde i Matas, der var der sådan nogle goodie bags til 20 kroner. Og det havde jeg bare sådan lyst til, så det gav min moster mig. Jeg fik sådan nogle fra Klinik, som er sådan noget sæt. Så har jeg lige til nat og dag i 2 dage en ansigtsmaske og en fil. Så fik jeg resten af mine gaver. Og der fik jeg også noget fra MAC, som jeg faktisk er rimelig glad for. Jeg fik en... Jeg valgte det jo sig selv. Ja. Så var vi inde i MAC, og der valgte jeg selv, at min moster hun skulle give mig den her i gave. Sådan en brun øjenskygge. Sådan her. Og den er i farven Nej, jeg kan simpelthen ikke læse det. Handwritten matte. Og så fik jeg så også en læbestift, som jeg selv bestemte. Og jeg ødelagde totalt det her, fordi at jeg var så ivrig i at få den ud. Se på den, så den ser bare sådan her ud. Og farven den hedder Speeddale. Ja. Og den ser sådan ud. Og jeg har prøvet den en hel masse gange på mine hænder og nogle andre for at finde ud af det. Og den er meget mat nu, men det er den der. Og ja. Så det er alt det, jeg har fået indtil videre. Og som sagt er jeg super glad for det. Og hej. Og vejret.